Okay, vi skal snakke om vandkvalitet i søen. Øhm, Først så er det vigtigt lige at pointere, eller sådan sige, at søer som økosystem er meget anderledes fra andre forskellige økosystemer i vand, altså for eksempel åer, fordi der ingen gennemstrømning er, og derfor så bliver der mindre ilt tilført. Og derfor så også mange af de her sådan forureningsmidler, som vi kommer til at snakke om senere, det sætter sig hårdere i søen, fordi de er meget selvforstærkende og ikke på samme måde ligesom bliver hjulpet væk igen fra naturens side på grund af de abiotiske faktorer, der er. Så forklar, hvordan mængden af planteplankton påvirker dyrelivet i søen. Planteplankton, det er jo en biotisk faktor i et økosystem som en sø, og det er ofte påvirket af, hvor mange næringsstoffer der er i søen, altså som nitrat og fosfor. Og det der sker, hvis der er meget plankton, det sætter gang i den onde cirkel, som det kaldes. Det er en af bilagene her. Det sætter faktisk gang i 2 forskellige onde cirkler. Det ene, det er, at jo flere planktonalger der kommer, jo mere uklart bliver vandet, og derved så dør bundplanterne, fordi de simpelthen ikke kan få nok sollys fra solen, og derfor ikke kan udføre fotosyntese, og derfor dør. Og ved det uklare vand, så får rovfiskene også sværere ved at jage fredfiskene, også fordi de ikke kan gemme sig bag de her bundplanter, og derfor så er der flere fredfisk, der æder mere dyreplankton, og dyreplankton æder ikke så mange af de her planktonalger. Og udover det, så ved at der er så mange planktonalger, så er der selvfølgelig også mange af dem, der dør og synker til bunds, og det gør, at der kommer meget mere organisk stof på søbunden, altså meget mere detritus. Og de her bakterier og dyr på bunden, de nedbryder jo så de her døde alger via respiration, og det vil sige, at der simpelthen kommer iltmangel ved bunden. Og derfor er der mange af bunddyrene, der dør, og så frigives der næringsstoffer ned fra bunden af. Så skal jeg se her. Fortæl om, hvordan man kan undersøge forureningsgraden i en sø. Altså, der er jo flere forskellige måder, man kan undersøge det på. En af de sådan vigtigste forureningskilder, det er jo de her næringsstoffer, nemlig som nitrat og fosfor. Og det kan man jo så undersøge, ved simpelthen at undersøge koncentrationen af de her næringsstoffer i søen. Så hvis der er mere end et vist antal per gram per milliliter, så kan det i hvert fald betyde, at søen er forurenet, og det vil sætte gang i den her onde cirkel, som jeg lige har fortalt om. Og så kan man så også tjekke, om der er direkte ubalance i økosystemet, altså kigge på de biotiske faktorer, om de ligesom er i harmoni med hinanden. For eksempel så kunne man se på, om der er flere fredfisk i forhold til rovfisk, hvilket jo også er en af konsekvenserne ved at der er for mange næringsstoffer, fordi det sætter gang i den her onde cirkel, som jeg snakkede om før, hvor rovfiskene ikke kan gemme sig bag planterne, og derved der kommer flere fredfisk i forhold til rovfisk. Det kunne man så også undersøge, altså ved at kigge på sigtdybden, som jeg jo også har nævnt, fordi at et højt indhold af fosfor og nitrat og også altså masser af fredfisk, det er alt sammen et produkt af, at vandet er uklart, så derfor kan man kigge på sigtdybden på den måde. Og så kan man selvfølgelig undersøge iltindholdet på bunden af søen, fordi hvis der er iltmangel, betyder det jo, at søen er forurenet, altså organisk eller uorganisk blandt andet, eller for eksempel af de her næringsstoffer, som gør, at der er meget detritus på bunden, som nedbryderne skal nedbryde, og der derved opstår iltmangel på grund af, at de respirerer. Og til at undersøge de her forskellige, altså biotiske faktorer, det her med hvor mange, altså om der ligesom er balance, om der er for mange af en bestemt art eller noget, det kan man undersøge i det her makroindeks, som der også er vedlagt. Så man kan få et overblik over, om der er for stor koncentration af nogen
af nogle dyr i forhold til andre. Fordi som det fremgår også af de 2 første bilag her, så er det jo en meget tæt fødekæde, der er i de her økosystemer, og det vil sige, at hvis der lige pludselig kommer en for stor koncentration af, det kunne så være for eksempel planteplankton, så kommer der ubalance i det her system, og det sætter gang i den onde cirkel. Beskriv effekten af uorganisk og organisk forurening af en sø. Uorganisk forurening, det er, som jeg har nævnt, næringsstoffer som fosfor og nitrat, som kan blive tilført på forskellige måder. For eksempel, det kunne være igennem spildevand, som så i sig selv er organisk forurening. Det vil sige spildevand, altså husspildevand, industrispildevand, og det kunne også være gødning og gylde fra landbrugsproduktion. Og det, begge de to, de sætter gang i den her onde cirkel, eller starter egentlig på forskellige stadier af den, kan man sige. Når en sø bliver forurenet med uorganisk forurening, altså de her næringsstoffer, så starter vi ligesom fra toppen af, eller hvad man siger. Det er jo rigtig god næring, kan man sige, for primærproducenterne, altså for de her planteplankton, og så bliver vandet uklart og sætter gang i de her ting, som jeg har nævnt før. Og ved den organiske forurening, så det her spildevand, eller gylde, eller gødning, eller hvad det nu skulle være, det aflejres på bunden af søen, og det betyder så, at alle nedbryderne, de skal nedbryde de her bakterier. At bakterierne på bunden, de skal nedbryde det her forurenende stof, der er kommet. Hvilket jo sker igennem respiration, som gør, at der opstår iltmangel på bunden af søen. Plus at der faktisk udledes nitrat og fosfor gennem den her nedbrydning. Så analyserer, hvordan forskellige metoder kan bidrage til at genskabe klarvandede søer. Der skal vi ned og se på tabel 1 hernede. Det hænger jo meget sammen med, hvad jeg har nævnt tidligere, altså hvordan man kan undersøge forureningen i søen. Så er der det her med, at man kan de forskellige former for biomanipulation, der er for eksempel, at man kunne udsætte gedeyngel. Det er jo så for eksempel noget, man kunne gøre, hvis der er ubalance blandt de biotiske faktorer. Det vil sige, at der simpelthen ikke er nok rovfisk, hvilket kunne være et produkt af, at der er for mange næringsstoffer i søen, og derved at vandet er blevet uklart, og at bundplanterne er døde, så de ikke kan gemme sig bag det. Så kunne man prøve at ligesom veje op for den her ubalance ved at sætte nogle flere rovfisk ud. Samtidig så kunne man benytte sig af den metode, at man pumper ilt ned til bunden af søen, hvis det er her problemet ligger. Hvilket jo vil også skabe en eller anden form for balance ved, at man får noget ekstra ilt ned på bunden, så der forhåbentlig kan blive rettet op på de her ting og få sat gang i en god cirkel. Og så sidst er der også den metode, hvor man fjerner, eller hvor man suger det her næringsrige slam op fra bunden, så man mindsker koncentrationen af de her næringsstoffer, og prøver på den måde at stoppe den onde cirkel. Og det skulle så gerne føre til den gode cirkel, som der er nederst her, hvilket jo så er gennem de her forskellige tiltag, som man kan foretage, hvor man prøver at få stoppet den onde cirkel, så skulle der gerne ende med at være få planktonalger, og derved en klar sø, så rovfiskene kan gemme sig bag de her bundplanter, som ikke er døde, fordi der stadig er ilt på bunden, og de kan lave fotosyntese, fordi vandet er klart. Og de kan så samtidig nemmere se fredfiskene, som de så jager. Det skulle egentlig være det.